Så det nyt, og nu det tid igen. Drengekor tropper op, min ven. Fællessang er noget, vi kan lide. Hvert et vers, vi gerne vil jer give. 38 sikke dog et år. Starter med at fylde 40 år. Ferierejser, der en del at nå. Tandklinikken, penge tjene må. Nummer 40 sker der også noget. 18-årige drenge I har fået. Fik et bryg og så et flot nyt hegn. Etableret hjemmegjort design. 42 går det også godt. Der bliver skrevet både højt og flot. Ugen går med dato gymnastik. Giver en dejlig særlig dynamik. 44 gravede Hansen op. Kunne man dog få plads til hendes krop? Tinderbox skulle lægge hende ned. Studenterfesten, den var bare fed. 62, de starter året med. River næsten hele huset ned. Men containeren kom væk igen. Lys og varme i det nye hjem. 76 på den anden vej. Bliver der cyklet rundt på landevej. Efter skoledreng blev sendt afsted. Maja sørger for lidt ro og fred. 15, de har huset fyldt med gæst. Her er nemlig årets sidste fest. Grønland krævede den varme hu. Mon Katrine ender ud som fru. Alting ender også denne sang. Vi siger tak for året gik sin gang. Gud bevarer Danmark hører til. Kongefædreland og jer vi vil. Gud bevarer H.J. Poulsens Allé.